Ja, hej og velkommen her til Bryghusets morgenmad. Jeg vil lige lave en lille video omkring morgenmaden, morgenmadsbuffeten på Bryghuset her i Soy White House i Jom Tien uden for Pattaya. Jeg vil gå ind og prøve at få deres smage på deres morgenbuffet, morgenmadsbuffet. Den koster 180 baht, hvilket jo er en absolut overkommelig pris. I og med, at man kan spise, hvad man vil, og drikke det, der er at drikke. Men vi kan jo prøve at gå ind og se, hvad det er. Hvis du skal have sodavand og øl og sådan noget der, så skal du købe det ekstra. Men ellers, lad os prøve at gå ind og kigge på, hvad der er her. Og se, om det er noget, vi kan blive med af. Men må ikke vi kan det. Bryghuset har jo to afdelinger, hvis man kan sige det sådan. De har deres restaurantdel, som er her. Og så har de bardelen, som er herovre, under selve bryghusskiltet. Bardelen er om aftenen i mørke. Der er den helt, jeg vil ikke sige lyserød, men du kan ikke undgå at se, at det er et bar sted. Nu er det her om morgenen, så der er selvfølgelig ingen i baren, men I kan se bryghusskiltet her. Det er det, I kan kende det på, medmindre I har været her før, så ved I udmærket godt, hvad det er. Og I kan se hernede, der er Beach Road i Jom Tien, og det er så i White House her, som fører ind til bryghuset her. Det her er restaurantdelen, hvor du spiser til aften eller morgenmad. Der har de et lille alter foran her selvfølgelig, som man hører og bør i Thailand. Jeg står her med Henrik fra Bryghuset og får morgenmad. Og Henrik, hvad kan du fortælle om morgenmadsbuffeten her på Bryghuset? Jamen, jeg kan jo fortælle det, at det er en buffet til 180 baht, ja. Cirka 35 kroner. Ja. Og i det er der indbefattet fri kaffe, te, saft, juice, ja. Og vand og mælk. Ja. Og der er selvfølgelig en æggestation herovre med nogle dame her, ja. Hvor man kan bestille sin spejlæg, eller sin scrambled egg, eller sin omelet, eller sin kogte æg. Ja. Og man kan få lidt tilbehør i omeletten i hvert fald. Okay. Så har jeg en varm afdeling, hvor jeg har raskartofler, frikadeller, ja. Rigtig gode pølser, hjemmelavet leverpostej, baked beans, stegte tomater og lidt thajmad. Ja. Og så i den kolde afdeling har jeg yoghurt, jeg har selvfølgelig dansk smør, vi har skagensalat, krabbesalat, ja. Æggesalat, skinksalat, så har vi dansk salami, vi har dansk skinke, ja. Og vi har emmentaler ost i øjeblikket, det skifter vi lidt en gang imellem. Okay, og hvad med, så har I også en, hvad kan man sige, en købmandsbutik? Ja, det har vi, der kan vi kan gå herover og kigge. Ja. Vi har selvfølgelig vi laver vores eget brød, jeg er uddannet bager, og hygger mig med at bage vores eget brød. Og du har 5-6 forskellige slags hvidt brød, og så har vi en masse forskellige rugbrød. Det kan vi kigge på. Okay. Småkagerne bager jeg ikke selv. Dem har vi købt fra Danmark. Okay. Ligesom alle vores andre varer. Yes. Ja, og her har vi en butik, der er åbnet for 6 uger siden. Ja. Og den er faktisk ved at være tømt. Så vi har en ny container på vej, som lander lige først i februar. Så vidt jeg, det er det sidste, jeg har hørt i hvert fald. Okay. Der var fyldt fra gulv til loft, men det har vores gode kunder, de har hjulpet os af med det meste. Ja. Så det, der er tilbage, det er selvfølgelig en masse sødt. Og ja. Så er der, ja, chokolade også. Så har vi nogle sild med makrel, torskron, en masse på frost, romkugler, træstammer. Vi har en masse bagervarer. Jeg kører det forløbet, hos en bager over i Hua Hin, som ja. Er rigtig dygtig. Som vi har indledt et samarbejde med, og gerne vil udvide samarbejde på et eller andet tidspunkt, når vi får lidt tid. Yes. Det er ikke det, vi har mest af i øjeblikket. Vores to hovedceller, det har været ost, og det har været sild. Selvfølgelig. Så det er rigtig meget sild, der kommer også med den næste. Der kommer adskillige paller, lad os bare sige det sådan. Ja. En masse udvalg af hjemmelavede produkter, salater igen, skinkesalat, skagensalat, ja. Mayonnaiser. Jamen, der er sgu lidt at være. Så har vi en lille afdeling her med søde sager, som vi får lavet ude i byen hos okay.
en rigtig god ven af huset, ja. som afhjælper mig rigtig meget ved at lave alt det her, fordi så slipper jeg for at lave det. Ja, ja. Super. Ja. Og jeg kan se, at man kan også få citronmåner her. Det kan man også, ja. Det kan man også. Det er jo en dansk klassiker. Det er det, og mazarintærten. Ja, det er ja, en lille smule creme fraiche på, så er man sgu godt kørende. Ja, så er man i himlen. Ja, det er man. Okay. Jamen, det er bare i orden. Hov, der er også, du har også... Jeg har lidt træstammer også, ja. Træstammer, hold da fest. Jeg har romkugler herovre. Jamen, altså, der samme, er ikke et øje tørt. Der er ikke et øje tørt. Det er der ikke. Nej. Jamen, super lækkert. Ja. Fedt, det, tak det, for det. Tak for det. Ja, det var så morgenmadsbuffeten på bryghuset i Soy White House. Og det er 180 baht, som Henrik han sagde, for sådan en tur. Og det er fra 7.30 til 11 om morgenen. Og ja, som I kunne se i videoen, så er der nok at tage. Så savner man dansk morgenmad, så er det absolut et besøg værd. Det er helt stensikkert. Inde på bryghuset her på Soy White House, der har de jo også de har jo både udlejning af værelser. Det kan I jo gå ind på deres Facebook-sider og tjekke ud. Og nu optager jeg her i, hvad kan man sige, lige før jul. Så jeg kan også sige, at de har julearrangement den 24. december. Og de har også et nytårsarrangement. Og det kan I jo gå ind og tjekke på deres Facebook-side. Bryghuset Bar. Eller Soy White House Bar på Facebook. Og som sagt, det ligger jo her på Soy White House. Jeg kan lige prøve at gå en tur her på søjen, eller på vejen, eller gaden, eller hvad, hvordan man nu siger det. Så vil jeg lige vende kameraet om, og så vil jeg gå en tur ned igennem Soy White House. Vi kan jo starte turen ned af Soy White House. Ved det hedengangne eller ved de hedengangne lokaler her på Soy White House, hvor Hotel Danmark lå i sin tid. Det hele det er lukket her, så det findes ikke mere. Men ellers så kan vi da gå en tur her, og så kan jeg fortælle lidt om, at det selvfølgelig er formiddag, så alt er jo stille og roligt her i Soy White House, hvor bryghuset ligger. Der er noget ombygning rundt omkring, renovering af diverse lokaler. Der er ikke rigtig mødt nogen ind endnu, så det er jo meget stille. Men ellers så kan I se, hvor tæt det ligger på stranden, som jeg fortalt tidligere i videoen. Så kan I se, at der, man kan nærmest vælte lige ned i havet. Og så kan man simpelthen... der kommer Henrik. Der måske skal have masser af motion, Henrik. Nej, men i hvert fald så er det her så i White House. Og vi er tæt på middagstid nu. Så der sker ikke så meget på denne her tid af dagen. Men I kan se her ind til venstre ligger bryghuset, bar og restaurant. Og så er vi snart nede for enden af Soy White House. Den ligger jo mellem Soy 7 og Soy 8 på Jomtien Beach Road. Og det vil sige, at den faktisk ikke har noget søjnummer. Den har faktisk kun et kælenavn, den her gade eller søj, som det hedder på thai. Fordi at der engang lå et hotel nede for enden, der hed Hotel White House. Jeg hørte nogen tale om i går, at Lars Larsen engang har været involveret i det. Men det ved jeg ikke, om det har sin rigtighed eller hvad. Men hyt også være med det. Så nu er vi så på enden af, hvor Soy White House går over i Beach Road her. Den vej nede, der ligger Soy 7, Jomtien Soy 7, som også er en meget kendt gade. Jeg har faktisk fået rigtig mange views på min video omkring Soy 7 her i Jomtien. Så det må være en meget populær gade for især danskerne. Så er der lige ved at blive slået is i stykker til levering til et eller andet sted
isbilen. Og det er ikke spiseis, det er drikkeis. Og så har vi jo så her stranden i Jomtien Beach Road. Der er jo handicapvenligt her også, så der er rampe her, så man kan komme fra, fra fortovet og så køre ned på rampen her, hvis man er i kørestol eller dårligt gående eller et eller andet. Så kan man lige gå ned på, på strandvejen her. Det er mere for lige at vise jer området omkring Soy White House og så videre. Og så kan jeg så gå ned her på selve stranden. Og så tæt er man altså på vandet, når man er på bryghuset. Bare i Jomtien. Nu er der så en eller anden, der bliver jaget væk her. Ja, ja. Sådan er det. Men smukt er her. Det er helt sikkert. Mange taler om vandkvaliteten i Jomtien. Bedøm selv. Men her kan I i hvert fald se det. Det ser da forholdsvis rent ud, men det er selvfølgelig ikke lige så rent som ude på øerne. Men i hvert fald, det er Jomtien Beach, og det er så op til Beach Road her, hvor bryghuset, den danske restaurant, den ligger. Og det var bare lige for at vise jer omgivelserne, sådan lige tæt på Soy White House, hvor bryghuset ligger. Men som sagt, det var præsentationen af morgenmaden på bryghuset. Så vil jeg bare sige tak, fordi I så den her video omkring morgenmadsbuffeten på Soy White House i bryghuset. Og følg mig gerne, både på Facebook og på den her kanal, YouTube-kanal, hvor at, jeg sådan har startet en dansk YouTube-kanal, som jeg kalder Spontan TV om Thailand. Og det er fordi, jeg har opdaget, at der er rigtig meget interesse fra danskere også. Jeg har jo også en engelsksproget kanal, jeg har haft i 4-5 år, som hedder Jan Travel Thailand. Den kan man jo gå ind og subscribe også, hvis man vil, og ikke allerede er det. Subscribe gerne til den her, altså abonnere. Det koster ingenting. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses i min næste video. Hvor man det er fra? Ja, det er ikke godt at vide. Det kan være, det er fra den lejlighed, jeg lige har lejet i en måned. Det kan være, det er noget andet. Hvem ved? Men hygge jer i hvert fald, og tusind tak, fordi I så med. Vi ses i min næste video. Hej hej.